sing and sang, Sonnedyr her. Ved I, hvad sådan en hedder? Det er nemlig en elefant. Er I klar? Så begynder vi. En elefant kom med sigerne hen af edderkoppens fine spind. Fandt, at vejen var så interessant, at den byder op endnu en elefant. Så nu har vi haft en elefant. Og hvor mange tror I så, der kommer nu? Spændende. To elefanter kom med sigerne hen af edderkoppens fine spænd. Tænkte, at vejen var så interessant, at de byder op endnu en elefant. Så vi har en, to, og hvad tror I så, der kommer nu? Tre elefanter kom med sigerne hen af edderkoppens fine spænd. Tænkte, at vejen var så interessant, at de byder op endnu en elefant. Så vi har en, to, tre. Og hvor mange tror I så, der kommer nu? Fire elefanter kom med sigerne hen af edderkoppens fine spænd. Tænkte, at vejen var så interessant, at de byder op endnu en elefant. Hvor var I bare dygtige alle sammen. Vi ses i Esmerhus. Hej hej.